2019 er startet med markant fokus på økonomien, og vi har haft store udfordringer. Vi har været sammen om at tage hånd om, hvad er det for nogle tilpasninger, tilretninger, vi skal lave. Og derfor var jeg også glad for, at alle, der var med i budgetforliget, indgik i konstruktive forhandlinger, i konstruktive løsninger på, hvad er det, vi kan gøre her i 19 for at løse de akutte udfordringer, vi har fået. Derfor må jeg så også sige, at min overraskelse var kæmpestor, da vi har sættet over for Venstre og lavet en aftale med Venstre, og så de undlod at stemme i kommunalbestyrelsen på selve mødet, hvor man vedtog ændringerne her i udgangen af februar. Jeg var faktisk ret skuffet over, at man ikke kan lave en aftale med Venstre, og så de ikke holder den. Det var jeg lidt træt af.